alle sammen. I dag vil vi gerne lave sådan en challenge-video. Som kaldes en Chubby Bunny Challenge. Chubby Bunny Challenge. Og der skal man jo bruge skumfiduser til. Så vi har købt 2 poser skumfiduser. Ja. Og en skål. Til at spytte ud i, fordi det er nok lidt klamt. Første runde går ud på, at vi tager en skumfidus en af gangen i munden og siger Chubby Bunny. Og det skal være klart. Og indtil man ikke kan mere, spytter man dem ud. Anden runde det er ikke noget med Chubby Bunny, men det er bare at proppe dem ind så mange du kan. Så vi går i gang med skumfiduse challenge i det hele. Et eller andet. Det er bare noget med skumfiduser. Så. Men vi har i hvert fald rigtig mange skumfiduser her, og vi begynder bare. Vi har fået den her idé fra Christine Slot. Så, men hende vil vi lige linke hendes YouTube-kanal. Tjek den ud. Hun er virkelig fantastisk YouTuber. Dansk YouTuber. Så, ja. Skal vi bare begynde? Okay, hvem starter du? Skal jeg starte? Ja. Jeg er ikke så god til sådan noget. Okay, holder du den der? Ja, jeg holder den her. Okay, så mega nollet eller sådan noget. Okay. Chubby Bunny. Ej, jeg er grin. Grin. Chubby Bunny. Hvad var grin? Chubby Bunny. Chubby Bunny. En mere, du tror jeg. Jeg fik 7. Nej. Jo, jeg gjorde så. Jeg fik 7. Jeg fik 7. Okay. Jeg har aldrig haft min skumfiduser i min mund før. Nasty. Okay. Så er det så min tur. Kom med den skål, du har den der. Ja, nasty. Prøv at se. Nasty shit. Nasty shit. Chubby Bunny. Det er ufair, det der. Hvad? Det er ufair. Hvorfor? Fordi du griner mega meget af mig. Det må du sgu da også. Jeg skulle lige gøre. Okay. Du er så ældre kinder. Ja, Chubby Bunny. Det var god. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Er det godkendt? Ja. Chubby Bunny. Du har sådan en voldsom stor mund. Chubby. Kom engang, gør. Prøv at sige det. Chubby. Sig det. Chubby Bunny. Er det godkendt? Hvis det er, du kan sige det, så er den ikke godkendt den her, hvis det er, du kan sige det. Sig nu. Okay, den er ikke godkendt den der. Nasty. Skal vi i gang med runde nummer 2? Okay, så det er, du starter. Okay. Jeg holder den der. Skal jeg så bare proppe? Ja, og nu propper du bare ind. 1, 2, Nu propper jeg bare. 3, du må ikke tykke på dem, husk det. Det er sådan 4, 5, 6, 7, 8. Og det var der var det ikke det? jeg vil lige knække mig. Var det godt? Ej, hvor er det nasty det der. 1, du tæller mig. 2. Nasty. 3. Skal vi ikke lige bytte skål? 3. Kom med 4. 5. 6. 8. 9. 10.
du efter 14. Ud. Okay, Silke fik 12 skumfiduser. Oh my god, det er så næsten det her. Og jeg fik 8. Det her, det var vores lille kort video med skumfiduser. Her er vores endelige resultat af... Ja, undskyld, papir. Tak fordi I så med. Og giv den en thumbs up, hvis I kunne like, og vores Instagram, mine her. Og mine her. Ja, og vores Snapchat. Ja, de kommer alle sammen her i fronten af skærmen. Og så, ja, abonner og skriv endelig en kommentar. Vi ses i vores næste video. Tak fordi I så med. Hej! Nå, skal vi spare en skumfidus? Vi har noget... Okay, hiv. Og så stop. Jeg skal bare lige have det tomme mund. Duppe. Men hænder. Ad. Ej, det var fandme ulækkert. Hvordan fucker med det her shit? Fuck, Silke! For sent, jeg kom til at vælte den der. Er der noget værdifuldt dernede? Ja, der ligger 3 kameraer deri. Så synes jeg, vi skulle tage noget papir. Undskyld, hvordan afslutter det her? Nej, hvordan fuck?